Gejstligheden udgjorde første stand. De fik de store civile embeder. De var typisk præster. Adelen udgjorde anden stand. De tjente penge ved at inkassere skatter. De brugte deres penge på dyrt tøj, smykker og juveler. Pøblen udgjorde tredje stand. Det var dem, der arbejdede og betalte skatterne. De franske filosofer hyldede i deres skrifter frihedens og demokratiets idéer. Den 15. maj 1789 holdt kongen åbningstale ved rigsstændernes møder i Versailles. 300 adelige, 300 gejstlige og 600 borgerlige deltog. Abysaias kæmpede for tredje standen. Tredje standen er træt af at blive regeret. Gik i stå på grund af et oprør. Adelen regerer ved at give indrømmelser. Ja, det er måske ikke så godt med det der oprør, det indrømmer jeg sgu. Kirken vil ikke mere opkræve skat. Eller tiende fra almindelig befolkning. Hvad er der galt, min herre? Min herre? Hvad er der galt, min herre? Slottet er brændt. Jeg tager afsted. Du må ikke tage afsted, min herre. De revolutionære var ikke tilfredse, og heller ikke kvinderne. De ville have mere brød. Alle marcherede mod Versailles. Brød! Ned med Adelen! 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 Ned med Adelen! Det blev kongefamiliens endeligt. De blev latterliggjort og bosat, hvor pøblen kunne have dem under opsyn. Kom! Vi skal bo der! Og jeg holder øje med jer! Kom ind! Ny tid begyndte. Menneskerettighederne blev skrevet ned. I menneskerettighederne blev der blandt andet slået disse regler fast. Talefrihed, trykkefrihed, trosfrihed. Ingen kan straffes uden lov og dom. Der er lighed for alle. Samlingen har lavet en ny styreform. Folket skal lave landets lov. Demokrati! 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 Denne lov betød nye tider for adelen og kirken. Nationalforsamlingslov Har givet os mindre magt. Nationalforsamlingen afskaffede tiendeskatten, som bønderne skulle betale til kirken. Staten garanterede trosfrihed for alle trossamfund. Præsterne blev embedsmænd i staten. Denne reform fik mange præster til at gå imod revolutionen. Vi er ikke statens tjenere. Men Guds tjenere. Politiske klubber vandt indflydelse. En borgerlig klub kaldes girondisterne. Glæde over, at de deltager i vort møde, Thomas Paine. Monsieur Paine, deres skrifter om den amerikanske frihedskamp har været sådan en stor inspiration. Nu er friheden ved at sejre. Overalt. I hele verden. Ja! Der var også en mere radikal gruppe, jakobinerne. Deres ledere var Marat Danton og Robespierre. Agter girondisterne. De har intet lidt. Det er Frankrigs fattige, som skulle regere. Lad os hellere blive hegnet for at være for voldsom, så vil vi aldrig blive svage. Faktum! Østrig og Preussen truede med at gå mod Paris. Frivillige meldte sig til forsvar. En stemning blev rejst af Danton, Marat og andre. På grund af kongen og hans udlandske kone, at Østrig og Preussen prøver at knuse os. Faktum. Det lugter af forræderi. Marat siger, at vi ikke får fred, før vi skiller os af med kongen. 10. august gik pariserne til angreb på tulierne. De fremmede monarker! De fremmede monarker truer med at dræbe Paris! Befolkning! Ja, Hvis vi tror en kongefamilie liv! derfor må vi tænke på Paris forsvar. Lad os tage kongen som gidsel. Til tulierne! Ja!
En revolutionær regering dannedes i 1792 i Paris. Den fik magten overdraget af konventet. Vi overdrager hermed magten til den revolutionære regering. Den 20. september åbnede konventet. Vi proklamerer, at Frankrig er nu en republik. Se, gardin! Kongen havde ikke mere magt. Han var i fængsel, men de revolutionære frygtede, at han skulle flygte eller blive undsat. Kongen er skyldig i oprør mod Frankrig. Pa! Hvad? Han har gjort Frankrig mere skade end en hel her. Kongen skal få en domstol. Dette var domsdagen for kongen. Dømmes til døden! Nu blev kongen henrettet med kung fu. Efter kongens død begyndte de revolutionære at henrette alle, der nogensinde har haft noget at gøre med kongen. Men det endte med, at de også selv blev henrettet. Frihed, lighed, broderskab. Men revolutionens lidelser og blodsudgydelser havde ikke været forgæves. Den store konflikt bragte mange reformer med sig. En af dem var national undervisningsplan. Gældsfængsler ophæves. Nu kunne man ikke mere på en kreditors forlagene blev sat i fængsel for en gæld. Slaveriet ophæves i alle Frankrigs kolonier. Førstefødselsretten afskaffedes. Denne ret gav en hel mands ejendom til hans ældste søn. Nu kunne alle en mands børn fordele arven efter faderen. Med metersystemet, som er indført i alle europæiske lande, med undtagelse af England, indførtes i Frankrig under revolutionen allerede i 1791. Frihed, lighed, broderskab var revolutionsparole, og det har siden da altid været det franske folks ideal.